lige hævet det op. Ja. Det er virkelig hårdt, og vi prøver at få det op på land nu. Ja, det er alt for tungt, ikke også? Ja, meget. Vi prøver i hvert Men fald. det var da godt nok noget af en fangst. Ja, det var det. Ja. Ja, du. Ja. Meget. Den er ikke så stor, den der, hva'? Det her har vi fundet. Masse sjove ting og sager. Og du skal tage et billede af den her til mor. Ja, det er kniven der. Ja, Mm. det er nemlig en kniv. Det var dig, der hævde den op, ikke? Ja, det var mig. Vilas. Nu vil Vilas lige vise, hvordan man svinger magneten ud. Yep. Sådan der. Er du klar? Yep. Pas på snoren, du ikke står på den. Sådan. Sådan. Så viser også lige, at man hiver magneten ind, når man får bil. Skal vi lige se det også? Ja, måske har jeg det. Er det guldbarn, du hiver ind nu? Ej, vi sigter i hvert fald efter en guldbar. Ja. Ja. Mm. Nej, men Vi vender tilbage, når der er bid.